Presence er omsorgsfuld, og det er min anden familie. Jeg vil beskrive Presence som et sted, hvor man bare kan være sig selv. Et sted, hvor man er velkommen, og hvor der er plads til alle. Det er bare helt i orden at være dig og mig. Et åbent fællesskab, hvor der er tillid til hver enkelt, og man får mulighed for at gøre en forskel og blive udfordret i sin tro. Det fedeste ved Presence har været at få en masse nye relationer og komme som ny her i kirken, og så lære en masse dejlige unge mennesker at kende. De fede møder og fællesskabet efter møderne. Det er, at man har et sted at komme, hvor der er andre unge, og man kan tilbede Jesus sammen, og man kan hænge ud og spille en masse spil. Der er så meget kærlighed i den her gruppe mennesker, og jeg kan huske en dag, hvor jeg var kommet hjem fra Presence, og min mor var sådan, du var altid så glad, når du kommer hjem, der var noget mere dertil, og sådan, det er det også, måske skulle jeg jo overveje at komme der noget mere om. Så det gjorde jeg så, og nu kommer jeg også hver tirsdag. Det har helt klart været, at vi har haft den her kampagne, og vi har lært at rykke ud sammen med hinanden, og komme ud og hjælpe nogle andre, og lave nogle nye ting sammen. Så ja, det her med at rykke ud, det styrker virkelig vores fællesskab sammen. Det har været os som leder at få lov til at se lederpotentiale i nogle af de unge, og trække det frem, og så bare se det vokse og spire. Det fedeste, det synes jeg var, da vi var med Ryk Sammen Ryk Ud, og så var ude ved nogle huse og spørge, om de havde brug for hjælp til noget. Og det var bare fedt at kunne se, hvordan en velsignelse giver noget i mennesker. Det synes jeg var rigtig fedt. En aften, hvor vi sad ude i bålet, og så hvor vi inden havde fortalt hinandens vidnesbyrd, og sådan blev lidt trænet i at fortælle hinanden, hvad vi sådan havde oplevet med Gud. Og det var bare hyggeligt, og så sluttede vi så af med at sidde omkring bålet og lave skumskud. Relationer. Familie. Åndelig udvikling. Hygge. Fællesskab. Tro. Voksne relationer. Netværksgrupper. Kærlighed. Fællesskab. En ung familie. Fire.